Det her er så også indsættelseskonkurrencen. Først slipper vi kuglen fri, så den triller rundt her, og rammer den lille gule vogn, som starter kædereaktionen af musik, spil og film. Så den kører ned her, og bliver ved med at ramme film og spil, og rundt og rammer bordtennisbattet, som rammer den cola med vand i, som ikke er 2 liter colaen. Og så går den videre. Den vil så falde ned, og så vil den trække i den snor, som går her. Og videre. Nu skal jeg passe på øret. Og videre her. Og videre rundt. Og over til op her, hvor den så spændt fast til et kort, som så vil fjerne sig, når colaen ryger væk. Og så vil bolden blive udløst, som sidder fast i vores loft. Og nedenunder står 2 liter vand. Så nu må vi se, om det virker. Ja, værsgo.